Nu er det tid til det mest sindssyge forhindringsløb nogensinde vist på tv. Oh shit, der kommer Joe med ild i røven! 24 modige mennesker kaster sig ud i vilde stunts og dramatiske dukkerter for at overvinde hinanden og deres egne grænser. Kun med hurtighed, held og en ordentlig spand humor vil de klare sig hele vejen til den storslåede finale. Wipeout-zonen. Se hvem der skvatter i vandet og hvem der flyver mod sejren i Wipeout. Velkommen til den anden side af jordkloden, til Argentina, til verdens vildeste og mest rablende forhindringsbane, der står klar til at tage kærligt imod 8 danskere, svenskere og nordmænd, der alle er på vej ud i deres livs mest særprægede kapløb. Efter 3 hæsblæsende og humørfyldte heats er der kun én tilbage fra hvert land, der i nattens finale skal kæmpe om æren og 50.000 kroner. Og lad det være sagt med det samme. Det her, det er nok ikke lige noget for sarte sjæle eller folk uden humor. Før vi sender danskerne ud af startblokken, må vi hellere høre lidt mere om, hvem de er og hvad de kan. Som altid serveret med ynde og stil af Wipeouts flotte fyre. Tak for det, Thomas. Vi glæder os utrolig meget til at se vores deltagere kejle rundt nede på Wipeout-banen. Og i dag bliver det jo lidt specielt. Vi har vores banansælger fra Aarhus, nemlig Ahmed. Og så har vi vores politikvinde, nemlig Kirsten. Så skal der slagtes! Så skal vi også hilse på Slagter Michael og vores helt egen pretty boy, André. Det bliver totalt fedt. Men Thomas, fortæl os lige først, hvad skal der ske med vores deltagere nede på Wipeout-banen? Kvalifikationsrunden er som sædvanlig første bump på vejen mod finalen, og i dag består den af disse 4 udfordringer. Hen over mudderboltene, forbi boksevæggen, over de store røde kugler, ud på en sidste svingtur, gennem kæmpebaderingene eller op på platformen. De 4 hurtigste fra hver nation går videre til andet heat. Den langsomste halvdel derimod kan godt tage deres kuffert under armen og bestille en taxa til lufthavnen. Ahmed, du har solgt bananer på Strøget i Aarhus i 10 år. Hvordan er det lige, det lyder, når du er på arbejde? 10 bananer, 10 kroner, halv pris. Banan Kongo! Helt bananas! 10 bananer for en 10'er! Sådan der. Talegaverne, de er i hvert fald i orden her, Ahmed, og det er farten faktisk også. Det ser godt ud. Han er en stor mand. Prøv at høre, er de der shorts gamle, eller er de retro? Er der ikke sådan lidt René Diff lookalike over ham? Her ved mudderkuglerne gælder det om at komme så langt som muligt, inden man falder i mudderet. Det er tidskrævende at komme op igen. Sådan der. Velkommen til Wipeout, Ahmed. Det er jo en klassiker. Man tror, man kan være på begge sider, men man kan altså kun være på den ene. Jamen altså, det eneste rigtige er bare at hoppe så langt ud som overhovedet muligt, og så komme videre, fordi der er ingen, der klarer de der mudderkugler nogensinde. Bare det at komme op der, det kan altså være en kamp. Her ved boksevæggen gælder det om at komme forbi den stiplede linje, uden at vælte ned i mudderet. Ellers er det forfra. Efter 3 forsøg får man lov at passere. Kom og køb friske boksehandsker, 10 slag, 10 kroner. Er du okay, der far? Ja. Hey, han røg forbi den stiplede linje, og det er det vigtigste. Nu skal vi have Ahmed hen til de store røde kugler, og jeg tror faktisk, han når til nummer 2 kugle. Det vil jeg gerne sætte 10 bananer på. Okay, jeg tager 3. kugle. Ja. 5 bananer. Yes! Han råber lige ud. Yes. Det er nogen, der spørger, må vi spise dine bananer, hvis du falder i? Yes! Råber han så. Kom til. Ej, han røg skud på 2'eren, som du sagde. Så er der bananer. Og det er den kendte røvspring, han lige sætter i gang. Det er ny inde her i Wipeout. Et tog hen til de store... Hvide donuts? Ja, det vil jeg godt sige. Der er lidt skub i. Færdig tog. Nej. En bomber. Det er rookie mistake. Kast efter den. Ja. Sådan der. Ja. Det er frækt. Sådan der. Perfekt. Det er altså tid, der hedder 217. Det er altså ikke så skævt, du. Ligner en lidt fed André Agassi der, men det går nok. Men hvordan er du tilfreds med din præstation på banen her nu? Jeg synes, det er en rigtig fed bane, og den er rigtig hård. Men det kræver, at jeg ryger lidt færre smøger, og så spiser lidt flere bananer. Gitte, 33 år gammel, fitnesskvinde. Rap i replikken, hurtigt på fødderne. Det er min bane. Vind eller forsvind. Og Henrik Wipeout kan lukke munden på den rapkæftede fitnesskvinde. Er det der en kvinde, eller er det Sydney Lee? Det der, det er Sydney Lee, og hvis det ikke er, så er det helt klart et rigtig godt til hans næste date. Så har han jo i hvert fald været med i alle programmer
nogensinde på alle programmer. Det var altså tæt på, hun klarede den der. Og Sydney lige op igen og ned igen. Jo, du har jo ovenkøbet en teori om, hvordan Sydney har fået. Ja, det er rigtigt. Han har jo været i seng med en fyr, der han Harley Davidson, og så fik han den bandana for det der. Men det skal vi ikke komme meget mere ind på nu. Nu har vi i hvert fald Gitte, a.k.a. Sydney lige og se, hvad der sker. Bandana er der. Det er verdenspremiere. Sådan ser Sydney lige ud. Ude bandana. Nu kan vi genkende ham. Det er Sydney lige. Vi var i tvivl. Så er det bare afsted, Sydney. Kom så, Sydney. Det er ikke rigtigt. Tag hele vejen til Argentina for at glide ned af en kugle. For at stoppe op, inden man hopper. Det kan næsten ikke blive dummere. Det er Sydney Lees karriere. Godt symbolsk billede her. Det er utroligt så mange tanker, der kan løbe gennem ens hoved, fra man ligger deroppe, til man glider ned. Ja, så er der altså op og få fat i et håndtag og hen i en donutdrink fyldt med skum. Men det er altså på tid, vi kører. Så det skal gå lidt stærkt. Jepper, husk at give slip. Ja! Sådan der, så har vi fået gang i vores norske og svenske tosser. Smart med badehæt på. Let! Dritlet! Der har vi King Chris. Og der har vi bare Monkey Boy, a.k.a. Tarzan. Det lugter vin! André, nu er du jo sådan noget, har vi jo så erfaret, at den glemsomme type. Fortæl lige, hvad det var, der skete. Det er svært, ja. Altså, jeg glemte mit pas og boarding pass i lufthavnen, så jeg måtte sidde i Frankfurt i 7 timer. Ja, jeg gik ud med en kramrum! Sådan, du. Og så har vi altså lige Marl på banen her i Wipeout. For de gode 80'er dage. Meget godt hop her. Han er faktisk forholdsvis let på to. Bum. Ja. Men det er altså sådan, de der røde mudderkugler, de skal tages. Det er det nemlig. Videre til kontaktlinserne, der ligger i overfladen. Og så sådan der. God tid indtil videre til André. Nu vil vi se, hvordan det går over på boksevæggen. Rygterne har jo været, at svenskerne, hele den svenske leje var over til ham og sagt, hvordan får du det garn der? Det kunne vi godt tænke os. Hvis han kan klare de store røde kugler, uden at få ødelagt frisyren, så tager jeg så hatten af for ham. Selvom jeg ikke har nogen hat på ham, så tager jeg en på, køber en, tager den af. Der er ikke meget dans over det spring der, men jeg er nu mest spændt på at se, hvordan Manken har det. Den er ødelagt. Allan Thorsberg Juniors Manke er væk. Det er en katastrofe. 4 point. Husk nu, det er på tid, mand. Det går alt for langsomt. Kast dig nu bare afsted. Lige den her er der altså ikke noget. Ja, og så giver man slip. Sådan der. Det gik faktisk okay for vores kære ven André med det rigtig, rigtig flotte hår. 2 minutter og 55 sekunder. Så er der dømt skolelærer Martin Vels her. Det er Christine. Læg mærke til de lidt lange nikkers, der er på. Læg mærke til, at hun ikke har været i Argentina en uge forvejen og fået lidt tan. Nej, det er altså ikke lange sokker, der kommer op inden under de sorte sokker. Det er simpelthen bare den kulør, hun har. Ja, og til gengæld har hun fået meget god farve på benene nu, må man sige, ikke? Ja, det klæder hende. Ja. Christine, du skal op og så videre. Du skal ikke bare ligge og prøve at samleje med den firkantede madras. Det er ikke rigtig sjovt at være skolelærer og komme tilbage på skolen, og der sidder 25 unger og har set Wipeout. Det er lidt svært. Ja, nu ligner hun nærmest Gorbachev, bare i hele hovedet. Jimmy Jørgensen fra Hotel Hunger er med i Wipeout. Yes! Sådan der! Så hvad kan vi sige med de kugler snart? Ingen planlægning whatsoever, man. Kommer der en ny Wipeout 2 her, så skal vi være med til det cast der. Ja, vi skal ned på den bane, fordi altså, det kan ikke være så svært at komme. Så er der Severtronspladsen. Sådan der. Farvel. Sådan der i en tid, der hedder, ikke prangende, det kan jeg lige så godt sige, den hedder 3 minutter rent. Var det så dig, der fik lært lektien, eller var det banen, der fik lært lektien? Og det var banen. Det kunne jeg godt, det her. Gik det ikke meget godt? Vi skal lige se, hvordan det er gået vores svenske og norske kollegaer. Ja, nogenlunde lige så ringe som hos danskerne. Lad os se, om vi kan finde Isak. Der er en fyr med det vildeste gang. Det er ikke ham der. Der var han! Er der gal en stilart, han kører?
Det er noget mere optimistisk end hos danskerne, det her, synes jeg. Dejligt at se. Jeg har lige set håret. Hov. Nej. Den er god, den er god. Ja, det går ikke så skide stærkt, men den er god. Jeg hedder Jum, jeg er 30 år, og jeg har masser af krudt i røven, og I ser mig ikke på banen, fordi jeg er så pisse hurtig. Oh shit, her kommer Jum med ild i røven! Woo! Yes, sådan der. Det er lynkineseren Jum. Og han er ikke verdens højeste mand til gengæld, så er der så mange far på ham allerede nu, kan vi se. Er du sunshine, der er gang i Jum. Tror også, han har lidt Aarhus-accent, eller hvad? Bare en lille smule. Yes. Jeg er totalt hurtig der, men på banen der er totalt Aarhus. Til gengæld så går det altså rigtig godt her på boksevæggen. Sindssygt, det har jeg aldrig set. Fantastisk! Fantastisk! Det er første gang, vi nogensinde har set det sidste program i Wipeout, og det er første gang, der tager boksevæggen. Det er godt nok. Ej, hvor er det godt nok, Jum. Nej. Flyvende stil der. Det er flyvende kineser. Det er jo ligesom at se en Jackie Chan-film. Det må man sige. Specielt det sidste. Den boksevæg der, det var altså imponerende. Det var det altså godt nok. Men han har også selvtilliden i orden, og han tror på det. Oh shit! Ja, du skal bare give slip. Sådan der. Perfekt. Hold da ferie. Har du nu holdt fast i mig, Sivels? Prøv lige at se et nakkeslag, han får der til sidst. Og til seerne derhjemme, hold nu godt fast. Stil kaffe fra 1 minut og 35 sekunder. Det er der løb. Sådan. Perfekt. Godt kæmpe, Jum. Ja. Er der stadigvæk ild i røveren, eller hvad? Ja, den blev lige slukket der. Tredje bold. Hvordan var det? Ja, det var hårdt. Men det var fedt. Rigtig fedt. Jeg er Kani, jeg er fra Kurdistan, jeg er rigtig, rigtig klodset, og jeg er skide nervøs, og jeg har sommerfugl og elefanter i maven, som tramper over det hele. Jeg er Kani, den tørste skøre kurder. Jeg er skide nervøs, men jeg klarer den! Til gengæld så har hun jo altså skærmtjekke, som Jesdorf Pedersen skulle hilse at sige. Det var sindssygt, mand. Der var energi bag den udbasonering. Og masser af mudder. Det var lige præcis så latterligt gennemført, som man kunne overhovedet håbe på. Helvede, det er mudder! Ja, det er godt gættet. Og kvik pige også. Ja. Yes, op med bukserne og ned. Ja, det er en god plan, det der. Det der er hendes force her, det er den eksplosion, hun går ud på kuglerne på. Men det er en bang, dynamo. Bang, bang. Så er der røv. Ja, det er en god crawl-stil, hun kører. Så er der røv. Så er det boksevæggen. Yes, det gik rigtig godt. En god mavepuster. Nu ser det altså ud, som om hun har noget hvidt sminke i hovedet. Nu ser det så... Der er noget galt, hun er bleg. Jeg kan godt klare det her. Ja, det kan du nemlig, Kenny. Eller hvad? Ingen plan whatsoever, mand. Prøv at se der, mand. En gang halv over første kugle kommer hun. Jamen, jeg er klar. Husk nu at holde fast. Husk nu at holde fast. Hvad sker der, mand? Der er jo totalt fejl på. Ryger man ikke ned i baderingen, så er det altså op på den her platform her, før tiden den kan stoppe. Og hun kan ikke rigtig komme op. Få nu røven med dig. Du er over 5 minutter indtil videre. Du er faktisk det tætteste på 6, vi nogensinde har set her. Så goofy de arme, det her. Der fik vi den 5 minutter og 58 sekunder. Sådan, Kenny. Celebrate, mand. Hvordan gik det med nervøsiteten? Det værste er, jeg kunne ikke mærke den, men jeg tror bare, det var klodsetheden, der kom ind. Så er vi tilbage hos de svenske og norske tosser. Ej. Og se en idiot, mand. Fejl på, mand. Helt off. Det er rent bailando, så kører det. Det var en god hole-in-one, den der. Ja, det må man sige. Ja, det er næsten bare dumt. Det er helt ude at skide. Det kan jo kun være en nordmand. Og der har vi Monkey Boy med det gode hår. Lisa. Sæt tæt på. Ja. Og det er altså et fedt nummer, vi ser billeder til her. Masser af fart på de svenske og norske deltagere. Man har jo lyst til at stå på en pizza med en farverig drink i hånden til det nummer der. Hej, jeg hedder Kirsten. Jeg er 26 år og er politikvinde. Og i dag vil jeg tæve jer alle sammen ud af banen.
Sådan her. Wipeout! Kilder de kilder! Angriber banen! Der kan man da snakke om at... Det skal nok give rigtig meget street credit næste gang, du står med et AKA 81-medlem og skal snakke ham til rette. Klokken er 9.42, du er anholdt, og så lige det der blink med øjnene og den åbne mund. Præcis. Om ikke andet, så er det da en... hvis jeg endelig skal stoppes for at køre for stærkt, så må der gerne være henne. I den tilstand der, bare ligge i mudder og... Ja. Eller hvad? Jo, jamen jeg er med. Er det helt skævt, det jeg siger? Jeg følger dig 100%. Nå, det er godt. Tak for det. Generelt politi i mudder. Lad os få noget mere af det. Specielt hvis det er det kvindelige af slagsen. Generelt bare blondiner i mudder. Super. Men nu skal vi se vores dejlige politikvinde på vej hen til boksevæggen. De har jo kamptræning inden for politiet. Ja. Lad os se, hvor godt det er gået. Det er jo ligesom at gå igennem en demonstration nede ved det gamle ungdomshus. Præcis. Indtil videre skal hun bare forbi den stiplede linje. Det er hun faktisk der. Sådan der. Det er godt gået. Hun må altså gå videre nu. Men hun nåede lige at få ind på snudskaftet. Det var dejligt at se. Jeg tipper hende her til at komme til tredje kugle. Nej, jeg ser hende. 1, 2 og 3. Det var flot. Tredje kugle. Lidt tung i røven af politikvinde at være. Undskyld, jeg siger det, ikke? Ja, jo. Ikke meget fremdrift. Nej, du har ret. Du har ret. Så er det altså op og få fat i den lille trekant, og så hen i hullet. Hvad siger du? Jeg forklarer bare, hvordan afslutningen er. Hen og fat i trekanten, og så ned i hullet. Jeg synes bare, vi skal sige, at hvis hun klarer den her, så er hun helt sikkert med til andet heat indtil videre, så ligger hun på lige over 2 minutter. Kom så. Der har vi... Ja, husk at lukke munden. Sådan der. Kirsten Pihl, direkte fra det danske politi. 2 minutter og 23 sekunder. Tillykke, du er med til andet heat. Ja! Det var så fedt! Her kommer Michael. Jeg er jo slagter til daglig, og har tænkt mig at slagte dem alle sammen. Så her kommer The Pig Killer! Her er Pig Killer! Så skal der slagtes! Hvad er det for en slagtertype, der er med der? Min slagter, det er jo en stor fed mand, der hedder Bækker konstant. Det er jo en sport. Det er jo en sportsfører. Er det vegetarslagteren, der er på Wipeout-banen her? Og prøv her, det er det samme igen og igen. De røde kugler, de skal tages i en linje. De skal ikke tages sådan 1, 2, 1, 2. Men slagteren, han er på benene, og det er faktisk en udmærket tid indtil videre på vej hen til boksevæggen. Kom så, slagter Karl. Ja, hvad gør vi så her? Nu skal du passe på, at du ikke selv bliver slagtet. Det gjorde du, så er det altså tilbage igen. Forfra, ellers er det hen forbi den stiplede linje, hvis du skal komme hen i mål. Det kommer du der. Den gave slagter, Pig Killeren. 1, 2, 3 og farvel. Lad os lige se det langsomt. Den er så god. Der ved han jo slet ikke, hvad han laver. Det tror jeg faktisk ikke, han vidste allerede, da han råbte. Det er mig, der er Pig Killer. Det går aldrig godt, det der. Det har du set det før? Nej, men det kunne man se allerede der. Han har ellers masser af gejst til sit udtryk. Der er intet speed på ham, og jeg kan sige, at... Det er simpelthen planlægning. Michael, han kan ikke komme med. Han har en tid, der hedder 2 minutter og 55 sekunder, desværre lige ude for de 4 bedste danskere. Hjem til slagteriet igen, hjem til fingrene, hjem til leverpostejen, hjem til bacon, hjem til pølserne, hjem til roastbeefen, hjem til grisetungerne, hjem til biksemaden. Det har du prøvet før, hva'? Det var det, jeg spiste til frokost. Det var så første heat. Vi er nu nede på at have 4 danskere, 4 svenskere og 4 nordmænd videre, som skal kæmpe i andet heat, nemlig sweeperen. Og derfra så er det altså de 2 bedste for hvert land, der går videre til tredje heat. Danskerne, vi skal se på sweeperen, er banandrengen Ahmed og vores Sidney Lee Lookalike Gitte. Videre er også politikvinden Kirsten og oceaneren med lidt ild bag i, Jum. De 8 norske og svenske deltagere har også været i action. Fra Norge skal vi blandt andre hilse på den smørfæsende og slæske fitnessfyr Mads og på modefyren med løvegarnet Kim Chris. Og blandt svenskerne, der skal vi hilse på trokføren med trokkergarnet Isak og den kvapsede pokerspiller Adam. Lige om lidt, der er vi tilbage med masser af action, der med et kort øjeblik. Velkommen tilbage til Wipeouts andet heat, hvor de 12 deltagere, der stadig er med i kapløbet, bliver sat ud af spillet en efter en. Og da sweeperens lange arm konstant stiger i hastighed og højde, bliver det ikke just nemmere at holde næsen i sky.
De første 2 fra hver nation, der ryger i bølgerne, er færdige. Resten går videre til kvalmekarusellen. Og som altid er der 5.000 kroner i bonus til den, der holder hovedet oven vandet længst. Vi glæder os som sædvanligt til at se sweeperen i fuld aktion. Det er jo altså der, hvor de fleste mennesker de får et par på hatten. Det må man sige. Der er i hvert fald brækket på benene til videre. De 4 danskere, de 4 nordmænd og de 4 svenskere, vi skal se på sweeperen, er fra Danmark. Banansælgeren fra Aarhus, Ahmed, der jo ligner Benedikt på en brik. Og så har vi vores Sydney Lee-klon, Gitte. Videre er også den kvindelige betjent Kirsten. Sidst, men ikke mindst, den oceanske raket, Jum. Fra Norge skal vi blandt andet hilse på den slæske fitnessfyr Mads og på modefyren med løvegarnet Kim Chris. Så skal vi i gang med sweeperen, og Martin, det er de 4 bedste danskere, 4 bedste nordmænd og 4 bedste svenskere, der står her. Det er det nemlig. For Danmark, det er Jum, det er Gitte, det er Kirsten og det er Ahmed. Hop, siger det. Hop, siger det. Sådan der. Og det er jo altså den version af sweeperen, der har... Nej. Hvad sker der for Kirsten, mand? Hun er op igen. Ved du hvad? Der er fart på allerede her, der. Hun røg ned igen, op igen. Sådan der. Det ser godt ud for vores politikvinde. Hvis du kan holde den stil, så vinder hun 5.000 kroner. Det er nemlig lige præcis det, der er til vinder af sweeperen. Og man skal jo passe på, at det ikke også være ramt i panden. Desværre. Vores Gitte røg, og hun fik jo altså en skalle på vej ned her i det danske flag. Gitte, hun er nede, så er der 3 danskere tilbage. Og der røg en nordmand. Sådan, 1-0. Sådan der, en salto, der virkelig vinder noget. Det er jo sådan, at hver gang der ryger en nordmand, så får vi en lille fadel hen i studiet. Men det er kun, når det er en nordmand. Ja. Og jeg er tørstig, så den svensker tæller ikke. Indtil videre, så har vi stadigvæk 3 danskere stående. Du var fejl! For det var sådan, at... Nej, der røg Gitte, altså. Der røg Gitte. Farvel! Der røg vores banansælger Ahmed fra Aarhus, og som en lille lavkat, der prøver altså at klamre sig fast af den her søjle. Det gik bare ikke. Det er altså kun vores kinesiske ven, Jum, der står tilbage nu på sweeperen, Martin. Det er det. Det ser spændende ud. En svensker, en nordmand og en nordmand. Det er så spektakulært. Og det er karate style. Til gengæld så har vi altså både Jum og vores banansælger med til 3. hit, nemlig kvalmekarusellen. Sådan der. Nu er der altså 2 svenskere, 2 nordmænd tilbage. Det fik jeg sagt for tidligere. Og så er der fadet. 1 nordmænd tilbage, 2 svenskere. Jeg synes, det er lidt kedeligt. Lad os få rest i vandet. Thomas Møking skruer op på sweeperen. Tak for det. Der var den sidste. Thomas Møking, Uffe til Thomas Møking skruer op på sweeperen med at speed på. Og det er Isak, der står her, som er i topform. Isak har jo noget garn, hvor altså Thomas Sebak, han kunne have været misundelig. Nej, så ryger der altså en svensker mere. Isak, han vinder sweeperen, og det er 5.000 kroner, og... det var hurtigt, han fik sat sig ned der. Man kan se, at der... Fedt garn, mand. Man kan også se, at han har det samme forsyre på inderlårene. Så fik vi altså afsluttet en mega action-packed sweeper, og skal nu glæde os til et 3. heat i kvalmekarusellen. Og fra Norge, der skal vi hilse på måske 2 af de mest fedeste fyre, vi nogensinde har haft med her i Wipeout. Nemlig fitnessfansen Mads, og så en fyr med et så lækkert navn som Kim Chris, som jo render rundt med Bundesliga-hår. Og fra Sverige har vi igen den lidt kvapsede pokerspiller Adam, og vinderen af sweeperen Isak, hvis hår ligner en Playmobil-paryk, der har fået permanent. Og fra Danmark har vi den oceanske duo, banansælgeren Ahmed og manden med rumpen fyldt af romerlys, dampbarnet Jum. For nu gælder det så kvalmekarusellen, for jer begge to, der gælder pladsen i finalen i Wipeout-zonen. Så Jum, hvordan har du det med noget, der snurrer rundt, voldsomt rundt? Jeg tror, jeg har et fint med, at jeg har lige øvet mig lidt. Hvordan? Jeg har snurret mig rundt, jeg ved ikke, halv minut, og så løb jeg lige ud. Og det gik fint. Det gik fint. Ja. Så er vi nået til festens foreløbig vildeste omdrejningspunkt, kvalmekarusellen, der hurtigt kan vende op og ned på deltagernes mavefornemmelse. Efter et par pirrende rundture går turen skiftevis over kæmpebaderingene og skvulpestammerne frem til målet. Der kæmpes bedst af 3, det vil sige, at de 3, der først opnår 2 sejre over sine respektive landsmænd, går videre til Wipeout-zonen og kampen om de 50.000 kroner.
Så starter vi kvalmekarusellen. En god lille sving om. Folk er faktisk ikke så glade for det. Det er faktisk det værste element i hele Wipeout. Du kan se her, hvordan vores svenske ven Isak, benene kan ikke engang holdes på kvalmekarusellen. De er bare vandret ud af luften. Og for Danmark, der er der altså banansælgeren Ahmed og den lille krudtkarl Tjum, der er med her. Og der har vi Isak. Det er så ligesom at se folk, der har været på Roskilde Festival hele ugen. Ja, folk er ikke på toppen. Nej, det er de godt nok ikke. Til gengæld så tager han og siger, at jeg skal afsted. Yep. Et frisk forsøg. Og måden, som man klarer den her på... Ja, det er flot. Det er altså, at man bare tager... det ligner fuldstændig ligesom en gang minipuller, der bare er til fodbold for første gang. Og det er fedt at se Jum, han ligger i spidsen der. Ui, ikke langt nok. Så har vi banansælgeren. Han holder Isak nede. Det er godt lavet. Nu er det der nærmest gangbang på den der platform. Der er altså også langt derover. Men han må da ikke holde fast i hans fod. Det gør han heller ikke. Ja, og som han siger, jeg oversætter lige hurtigt, Brusel ud for hånden, siger, jeg kan ikke hoppe bare. Til gengæld så ser det altså rigtig godt ud her for... Ja! Det var Kim Chris, der kommer ind. Chris, han er altså i mål. Den norske deltager, Kim Chris, han er i mål som den første. Og så har vi altså Isak fra Sverige. Fint detalje. Og hvis han kommer i mål her, så har vi både en svensker og en nordmand videre her til anden omgang af kvalmekarusellen, og den kom der. Så er det kun de to tosser fra Danmark, vi er tilbage. Ja, det er spændende. Og det er der masser af fart på Jum Jum. Jeg tror, han har lavet en stor fejl i, at han ikke kom med hen på den tredje der. Det har du nok ret i. Sæt hans albubeskytter røget ned til håndledet. Det bliver svært. Ui, det er godt noget. Jum Jum kan komme videre. Kom nu. Tro nu på det. Ild i røven, Jum Jum. Afsted, og sådan der. Ej, banansælgeren, han er ikke glad. Det kan godt forstå. Vinder Jum næste disciplin, så er det altså ham, der er videre i wipeout-zonen og kampen om de 50.000 kroner. Så nu er det altså Ahmed, der skal ind og vise, at han er the man her. Så er vi klar til anden omgang af kvalmekarusellen. Denne gang så skal deltagerne over skvulpestammerne, som vi også ynder at kalde dem. Der er sindssygt, der er smadret på herfra. Det er der sikkert også dernede fra. Måske lidt mere end da. Der er ikke tvivl om, at hvis man lige står op 10 sekunder og lige har trækket vejret og orienterer sig, så kan de godt løbes ind. Fordi nu skal jeg altså bare se her. Tror du, det ville virke ekstra hårdt, hvis man skulle bunde en fadøl lige nu? Så Jum Jum, lead the way. Ja. Det kan altså godt gå ind og blive en af mine favoritter, det her Jum Jum. Op igen, tag det roligt. Det er ikke noget dumt at lige sætte sig ned en gang imellem. Det må man gerne. Det man ikke må, det er bare at falde i vandet, fordi så skal man altså tilbage på platformen og starte forfra igen. Ja. Så, og jeg kan også godt komme med ja, der er nemlig lidt... Au, min kugler, du! Der er nemlig lidt sulfo på de her... Det er gode små skridt, det der. Det er ikke dumt. Charlie Chaplin-stilen. Ja. Man kan høre, at Ahmed han prøver at psyke Jum lidt her, hvor jeg siger, jeg er lige bagved dig. Med ris. Og det vil du ikke som en lille fyr have sådan en stor fyr. Og Jum Jum kommer videre! Nej, hvor er det ærgerligt. Og det er der, hvor han bliver psyket. Ja, det er det. Fordi jeg ved godt, hvad Jum tænker på, at banansælgeren han vil gøre ved ham bagfra, hvis der han siger, jeg er lige bagved dig. Ja. Skal han... Lige i fissen. Som om der ved at... Sagde du lige i fissen? Jeg sagde lige i fissen der. Sådan der. Det var Kim Chris. Kim Chris. Tillykke. Norsk deltager i wipeout-zonen allerede. Jum, kom nu. Hvis han vinder den her, så er det altså slut for Ahmed, og så er han... Kom nu, Jum. Yes, sådan der. Perfekt, mand. 50.000 kroner kan du vinde her i wipeout.
Det er altså vores lynraket fra Aarhus, stambarnet Jum Jum, som vi skal se i finalen. Og det bliver altså spændende at se, om han har lige så meget damp og ild i rumpetten, som han har haft tidligere. Der er jo altså som sagt 50.000 kroner på spil i wipeout-zonen. Det er lige om et øjeblik. Bliv hængende her på kanalen. Velkommen tilbage til Wipeouts største og mest spektakulære scene. Her skal svenske Isak, Kim fra Norge og naturligvis vores egen Jum konfrontere hinanden, og ikke mindst et par udfordringer, de sent vil glemme. Først skal de ud på en voldsom rutsjetur. Springer over de bulrende tønder på vej mod klatrevæggen, hvorefter spinderen enten sender dem videre eller i bølgerne. For enden af balancerullen venter så sidste forhindring før mål, de 2 krævende trampolinspring. Hurtigste mand igennem wipeout-zonen løber med sejren og 50.000 hårdt tjente kroner. Så er der altså igen blevet tid til den store wipeout-finale. Og som så vanligt, så er det med en deltager fra hvert land. Fra Norge, der har vi en mand med den topsløje løvemanke, nemlig Kim Chris. Og fra Sverige har vi manden med endnu grimmere garn, nemlig trokføreren Isak. Og fra Danmark har vi dampmaskinen med krudt i røven, Jum. Boom, man. Velkommen til Wipeout Zone 2009. Kim Chris, han har også gjort en rigtig god profil hele dagen, Martin. Han har i hvert fald fået sit lavtæsk, hvis man kan sige det sådan. Yeah! Vi starter ud med Kim Chris, som får et skub her, og så er det bare ned igennem de store M&M's-kugler. Bum! Så er du lært det. Det var lidt af en maveplads. Kom, prøv lige at se det der småkage. Til gengæld så vil jeg sige, at Kim Chris han har gjort det rigtig godt hele dagen. Det har han faktisk. Der kommer den første tønde, der kommer den næste tønde, bum, og prøv at se der, det er 2 tønder. Blærerøv. Rigtig god tid indtil videre. Nu er han altså her på klatrevæggen. Jeg synes, det ser ud som, der er mere fart på spinneren i dag. Ja, den så lidt frygtindgydende ud, synes jeg godt nok også. Eller er det bare mig? Nej, jeg så det også. Og en lille edderkoppehop. Det er en Spider-Man-stil, det her. Og der gælder det altså også om at komme rimelig hurtigt efter, så bliver man rundtosset. Det vil sige nu... Hopsen! Nej! Og det er altså timingen, der er lidt skæv der. Ja, det er ikke så godt. Så er det altså tilbage igen, du. Det bliver en lang tur, det her. Op på klatrevæggen. Ja. Masser af vand i skærmen. Men det er godt for vores danske deltagere, Jum. Det kan man selvfølgelig godt sige. Som jo kan tillade sig at lave nogle flere fejl. Fordi det går ikke hurtigt. Så skal vi bare have den svenske tosse Isak også til at være lige så dårligt. Så ser det rigtig godt ud for Danmark. Og ja, du skal bare hoppe. Det kan næsten ikke gå galt. Og det kan det godt. Nu skal han til gengæld hoppe af, og det kan altid gå galt. Spider-Man. God timing der for Spider-Man. Og så er det balancerullen her. Det er jo altså en killer, og det er Thomas Hartmann med langt hår, vi har her. Og hjelmen. Bonk. Nå, jeg tipper ham til at falde af 4 gange. 4 gange? Jeg tror slet ikke, han kommer over. En gang skal være den første. Ja. Så er det anden omgang her for Kim Chris. Han står nærmest stille. Ej, men det er jo så dumt, det der. Altså. Det der er jo decideret tøse. Han skal jo ikke gå mod venstre, han skal gå mod højre. Men altså, hey, jeg sagde 4 gange. Det er 3. gang. Nu er det 3. gang, jeg siger, at det kommer over. Stille. Det kan ikke gå galt, det kan ikke gå galt. Den er stille. Det er jo simpelthen for åndssvagt. Så er den 3. gang kommer han over. Første trampolin. Så en anden trampolin. Ja, altså det er ikke en fantomtid, han har indtil videre. Han er omkring en... Det blev ikke bedre, det der, lad mig sige det sådan. Sagde du fantomtid? Nej, jeg sagde, det var ikke en fantomtid. Nå, så er jeg mere første rolig. trampolin. Og så anden trampolin. Han ligger på omkring god 5 minutter nu, så hvis han hopper over og trykker på knappen, så kan han stoppe på noget, der hedder... Lad os se der. Og så trykke. Bum! 5 minutter og 36 sekunder. It's alright, it's okay. I got something that you gonna like. Ja, yes. Det er i hvert fald ikke dit hår, Isak. Ja! Så har vi fået sendt vores svenske deltager Isak afsted. Og ja, han lander godt på røven der. Det må man sige. God stil der.
Og der er mange, der tror, at han har dobbelthjelm på her. Det har han ikke. Det, man kan se ind under hjelmen, det er altså hans hår. Det er jo helt off. Det ser ud som om, man har taget en klovneparyk på, og så hjelm ovenpå. Så lad os se, om man kan klovne lidt med de røde tønder, de kommer her. 1. Sindssygt dobbelthop. 2. 3. Ja, det tager så lidt energi fra ham. 4. Nu går det galt, nu går det helt galt. Pas på... Det har jeg aldrig set før. Det er jo helt off, det der. det gad vi godt lige at se igen, ikke? Fantastisk, det der. Sådan der. Over på klatrevæggen. Så du, der lå over på 3 tønder på en gang? Ja, det sagde han også. Ja. Det er godt, Martin. Sådan der, han kom rimelig hurtigt gennem klatrevæggen, og man kan se, at hans hår har suget mellem 6 og 7 liter vand. Der er næsten ikke mere vand tilbage på wildbanen. Swimmeren derimod, den... og det er... Prøv at se der. Der lader han lige klodserne støtte lidt på den røde stander der, og så sidder han godt fast der. Det er helt ny teknik, vi ser her fra Isak af. Spørgsmål... han føler, det går rigtig stærkt, kan man se. Hop nu af! Ui, han bliver der. Det er jo fantastisk, det her. Det er god tid indtil videre. Som sagt, så er det 5 minutter og 36 sekunder, han skal slå. Det var Kim Chris' tid, og nej. Lige nede på klodserne, og så går vi i stå. Giv bare brullen, mand. Kom nu, Isak. Men det er næsten også som at se Slash være med i Wipeout, ikke? Jo. Der er jo ingen tvivl om, det udtales vel egentlig Isak. Kom så, Isak. Jævla idiot. Rock and roll. For det. Køb en Saab og hit derhjemme. Ja, kom så. Det er på træt øjne, der sidder inde under den hjelm der. Til gengæld så klarer det rigtig fint. Ja, og så er der første trampolin. Boing, boing, boing. Anden trampolin. Boing, boing, boing. Nej, en Wipeout-klassiker. Ja, det er det blevet efterhånden. Ja, det er det godt nok blevet, du. Hvis han nogensinde skal gøre sig forhåbentlig over at vinde nogle skillinger, så er det altså 5 minutter og 36 sekunder, han skal slå. Og så er han rigtig, rigtig travlt. Og så gælder man altså om at komme videre på den trampolin lidt hurtigt. Så har han lige nøjagtigt 6 sekunder til at komme. Han har faktisk lidt længere tid, men han skal hoppe nu. Og så har han en tid, der hedder 5 minutter og 23 sekunder. Sådan, vi har en ny føring her i Wipeout-zonen. Ja, så man står i sok med det jætte grimme hår. Så har vi fået de første 2 deltagere igennem finalen. Først var det altså vores norske nougat-trold Kim Chris med de lyse lokker, der kom ind i tiden 5 minutter og 36 sekunder. Og lige før der så vi svenskeren Isak, der mest af ligner en eksploderet garnbutik. Han fører indtil videre med tiden 5 minutter og 23 sekunder. Og det er altså den tid, vores lavbenede røvraket Jum fra Aarhus skal slå, hvis han skal vinde Wipeout-finalen og de 50.000 kroner. Jum, det er det, du har kæmpet for hele dagen. Du har kæmpet bra, nu står du her i Wipeout-zonen. Hvordan er det? Det er helt vildt. Det har været en kanondag, og det har været så sjovt. Så vi får et rigtig frækt bud. Hvor mange gange falder du i vandet i løbet af Wipeout-zonen her? Hvis nogen overhovedet. Ingen. Jeg tager dem hele vejen igennem. Det lyder rigtig, rigtig godt for de danske chancer, hvis det kommer til at holde stik. Det er jo ikke helt sikkert, men vi krydser fingre for dig, Jum. Oh shit, så er det nu gælder det. Så skal vi have vores lynkineser i gang på finalerunden, nemlig Jum. Og som vi kan se her, så har han klaret sig rigtig godt hele dagen. Han har faktisk været totalt fed. Han har simpelthen været så fed. Og det er fedt. Det er totalt fed med Jum. Han er for Aarhus, hvis folk er i tvivl. Så lille smil her. Nu er det nu. Nu skal jeg vende. Ja, det er 50.000. Det bliver vildt. Ja, du skal nok komme afsted, Jum. Det bliver vildt. Det er den nye. Det bliver vildt. Det bliver vildt. Totalt vildt. Det er fedt! Det er fedt! Totalt vildt! Så afsted. En ordentlig maveplasker. Det har jeg aldrig set før, man vinder sig i luften og bare tager helt... Man bliver sgu aldrig træt af at se en kineser blive skudt ud af en vandrutsjebane. Er det ikke rigtigt? Slet ikke, når han rammer med ansigtet først. Kom så, Jum. Det er totalt fedt. Og så er der tønder på vej. Vupsi. 1, 2, 3. Det er god speed, det der. Det er rigtig. Hvad sker der for den sidste? Og det så vi ikke. Det så ud som om, man fik en klokke i klemmen. 1 minut og 25 sekunder, siger tiden. Kom så, Jum. Som sagt, det er 5.23, han skal slå. Og det er vildt. Det er totalt vildt. Kig op. Tag dig god tid. Hop i tide. Nej, Jum. Det skete bare ikke, det der.
Og så er det altså svømme tilbage. Og den tid, han som sagt så slået, det er 5.23. Hold Jum. Igen og igen. Hvad sker der, mand? Der er jo total fejl på. Han er lidt glat, a little slippy sokker, ha? 3 minutter og 8 sekunder. Ved du hvad? Han kunne have tjent 50.000 så nemt som ingenting. Ja. Det er godt. Det er altså også, som om den kører lidt langsommere nu. Og så jum. Til gengæld så er der meget godt speed her på vores balancerulle. Der vil jeg sige, Martin, point for forsøg, fordi han giver ned med min gas her. Men som Asbjørn Riis vil sige, ubehageligt. Ubehageligt ting. 5.23, kom så! Han giver den nice gas der. Fuld speed, og alligevel ikke nok. Det er godt kæmpet, jum. En lille lynkineser, ren Jackie Chan-style. Sådan der, du har 1 minut. Kom nu. Kom Der er ikke meget speed på. Sekunderne går, kom nu, Jum. Afsted, Jum. Ikke så hurtigt. Planlægning. Det er ikke fedt. Nej, det er totalt ufedt. Det bliver totalt vildt. Men som sagt, han er over, så han må gerne starte for den der side der. Ude på trampolinerne. Husk nu at stoppe, Jum. Kom nu der, kom nu bare over. Og så skal der stoppe, så skal du huske at stoppe. Kom nu, vi kan nå det. Han kan ikke nå det, Kom nu, Jum. Nej, der røg den, mand. Det har aldrig været tættere på. 50.000. Jamen, hvad fanden sker der, mand? Det er totalt ufedt. 5.29. Det er bare ikke godt nok. Det er bare ikke fedt. Nej, hvor kunne han have vundet mange gange, mand. Jamen, det er simpelthen så totalt ufedt. Pis også. Katastrofe. Det gik meget godt, hva'? Det gik rigtig godt. Hvorfor fanden har du ikke bukser på? Nu er det, fordi jeg får simpelthen så varmt løg, når det er.